Det var så tegnefilm, Johanna. Og ved du hvad, så er det altså lige med at få gang i det hele. Du kan lige sige pænt goddag til børnene igen. Ja, og så skal der altså bestilles noget, Johanna. Fordi at hvis du skal for eksempel til en konkurrence med andre dyr for at se, hvad for en, der er den flotteste, og hvad for en, der er den dygtigste, så skal du kunne nogle ting, Johanna. Og jeg har hørt, at man lærer godt, hvis man har lavet gymnastik først. Så nu skal vi ud og lave gymnastik. Vær så god at træde udenfor, Johanna. Nej, ikke noget med at bare sidde over i et hjørne. Johanna, det er altså lidt mig, der bestemmer, så hvis der skal laves gymnastik, skal der laves gymnastik. Sådan. Johanna, hold. Så tror jeg, vi starter med knæbøjninger. Og værsgo at sige... Altså, Johanna, nu tager du det her benløftninger, det er ned i knæene, og vær så god at sige 1 og 2 og 1 og 2 over. Så armen ud, Johanna. Nå. Undskyld, du har ingen arm, det er rigtigt, men ud med ørerne så. Og 1 og 2 og 1 og 2 og... Johanna, jeg skal... Hold fast, hvor det river i knæskallerne. Ja, du kan godt blive ved, Johanna. Jeg skal nemlig lige over, fordi at jeg har fået sutter. Ja, jeg skal ikke bruge sut. Der er nemlig en, der har holdt op med at bruge sut, Johanna. Jeg skal lige over se, hvem det er. Men du kan godt holde gang i kroppen, så du kan også lave knæløftninger, som du er i gang med før. Vær så god. Fordi at jeg har nemlig fået herfra. Prøv lige at se her. Der er oven i købet også en tegning med. Og det er fra Kim. Kim har lavet den her flotte tegning. Prøv lige at se. En meget flot tegning, og det er faktisk af dig, Johanna. Det er... Ja, du laver ikke gymnastik her, men det skal du. Og ved I hvad? Kim, han er 3 år, og han er simpelthen holdt op med at bruge sine sutter. Og de ligger... Der er også slik. Hold da faster. Det gemmer jeg lige til mig selv. Sådan. Og sådan. Jeg skal dele med Svend, også med Johanna. Selvfølgelig skal jeg det. Men Kim sutter, der er en hel håndfuld her. Og selvfølgelig, Kim, vil jeg passe godt på dem. Jeg vil passe så godt på dem, at jeg tror, at jeg lægger dem alle sammen ind i det hemmelige rum. Afsted. Johanna, nu står du vist bare og slapper helt af. Bare i gang, du. Sådan. Jeg kommer om lidt, selvfølgelig gør jeg det. Sådan. Fordi at jeg har jo lavet en suttesnor her. Sådan. Jeg må nok hellere lige lægge dem her. Men Kim, jeg hænger alle sutterne op på snoren lidt senere. For der er ikke nogen, der skal opdage, jeg er henne. Nu ligger det lige her på stolen og kommer herop. Tusind tak for sutterne. Altså, Johanna, der er ingen skade sket, fordi at du laver lidt gymnastik. Vil du hellere være skiløber? Hvorfor det? Der skal man bare stå stille og så gå ud til siden en gang imellem. Ja, men man er nødt til at være i god form, Johanna, for at være skiløber. Ved du hvad? Skal vi ikke give Kim en t-shirt? Vi giver Kim en t-shirt. Selvfølgelig gør vi det. Vi sender en til ham. Det gør vi. Og Johanna, du kan godt gå mere i gang. Men altså, hvordan søvn? Hvis du skal være skiløber, ikke sant? Så skal du have ski på. Og har du nogensinde set kamelski? Nå, det har du ikke, nej. Fordi det bliver da svært. Altså, fordi ski er lange. Og hvis du skal have på begge fødder, ikke sandt? Altså foran og også på bag. Hvordan skal du så kunne være der? Der kan der ikke være 4 ski ved siden af hinanden. Og du er nødt til at kunne gå ud i siderne, så du kan ikke stå på den samme, tror jeg ikke, Johanna. Nej, jeg tror altså ikke, det går. Men i hvert fald, værsgo og gå i gang med at lave lidt gymnastik, for jeg har lige et par tegninger, som jeg godt vil vise. Sådan. Og Johanna, nu står du og skygger, så man ikke kan se tegningerne.
Ja, bare over og lave noget gymnastik der. Jeg har nemlig fået en flot tegning. Prøv lige at se. Den her, den er fra Amalie Maria Olsen. Og hun bor simpelthen i Frederiksværk. Kan man se den? Det kan man godt. Man kunne måske se den lidt tættere på, så ville man kunne se, at Amalie, hun sidder heroppe i hjørnet og ser rigtig sød og glad ud. Jeg hænger lige din tegning op her, Amalie, og tusind tak for den. Den hænger inde bagved. Vi kan se den om lidt. Så er der altså også kommet her. Prøv at se et par friske fyre. Det er Morten, og han har en lillebror, som hedder Martin. Og Morten er 5 år, og Martin, han er 1,5 år, og han sidder her. Det er lidt svært at se, men de sidder der, og jeg kan i hvert fald se dem. Og de har lavet en flot tegning. Den hænger vi lige op her også. Sådan så man så. Nu hænger de flot der. Og Johanna, de skal også have en gave. Skal de ikke have en gave? Hvad synes du, de skal have? God idé. Rigtig god idé. Ved I hvad? I skal have en gave. Og I skal have en gave, som lyder som sådan. Hvor er den henne? Mumitrollene. Og det giver vi også til Kim, Johanna. Der kommer en mumitrold. Sådan et blad her med mumitrollen. Hvad der sker, er lidt af hvert herinde i bladet. Der er lidt af hvert. Og så kommer der selvfølgelig også en flotter t-shirt til dem alle sammen, Johanna. Ikke sant? Det var godt. Selv tak skal... Jubi. Det er telefonen. Hallo, hvem er det? Belinda. Goddag, Belinda. Hvordan går det? Det går godt. Det var da rart at høre. Er det ikke skønt, at det snart er ved at blive forår? Jo. Man kan godt blive lidt træt af alt det vinter. Især hvis der ikke er sne, ikke? Jo. Har du stået på ski? Nej. Slet ikke? Nej. Hvad har du lavet i vinters af sport? I vinterferien. Hvad? I vinterferien. Nej, bare i vinter. Har du dyrket noget sport? Nej. Nå, pyt i panden med det. Nu kan du få lov til at dyrke noget sport, og du kan få lov til at farte rundt i labyrinten. Kunne du tænke dig det? Ja. Okidok, så hopper vi ned i labyrinten, og Johanna, vi siger 3, 2, 1, start og giv. Der er en. Der var Til en. højre. Ja, til højre. Til venstre. Til venstre. Til højre. Og til højre. Ja. Til venstre. Og til venstre. Til højre. Ja, du er nødt til at køre til højre, ja. Der er en. Til venstre. Til højre. Til højre, ja. Sådan. Der er en. Der må også se. Der er en. Der må også Til se. venstre. Til højre. Sikke en masse flotte Der er tegn. en. Der er bare en mere. Der er en. Der er en. Der er en til. Hvor skal vi hen? Der er en. Der er en. Og så er tiden næsten ved at være gået. Der er jo flere. Der er en. Og du nåede lige at få den sidste med. 12 guldmønter, tror jeg, Søren Dans var det blev til. Hvad siger du så? Det var flot. Det var da ganske flot. Har du lyst til at få lidt gaver? Ja, tak. Ved du hvad? Nej. Aha. Kender du jungledyret? Den vil jeg godt have. Det forstår jeg da godt, for den er nemlig også meget god. Sådan, den får du, og så får du altså også... Jeg skal lige finde en ting mere. Jeg vil finde... Vil du have noget musik? Ja, tak. Skal du have med... Skal du have vildbassen? Ja, tak. Så får du altså lige den her vildbassen. Jeg så dig sige de to sammen med Lea og mig. Er det rigtigt? Det var da Og jeg ganske... har også et billede af dig på min tegning, men du har ikke trækket den. Ved du hvad? Det er fordi, der kommer så mange tegninger. Jeg kigger på dem alle sammen. Men altså, det kan... Hvis jeg skulle vise dem alle sammen,
så skulle jeg sidde og vise tegninger hele tiden. Så det er selvfølgelig, det er ligesom at ringe ind, at det kan være svært at komme igennem, ikke? Så er den også med tegninger. Vil du have en t-shirt? Ja, tak. Den kommer også til dig. Så Danner, hvad skal du lave i dag? Det ved jeg ikke. Hej, Johanna. Goddag, hr. Svend. Hej. Pæn goddag. Goddag, goddag. Jeg har Belinda i telefonen. Nå, du er ved at tale. Ja, men altså, det er da bare skønt, at det er kommet. Hej, Belinda. Belinda, hvad skal du lave i dag, sagde du? Jeg skal ud og lege. Ud og lege. Det er... vi skal dyrke sport i dag, hr. Svend. Jeg tror, jeg vil sige pænt farvel til Belinda. Belinda, kan du have det rigtig godt? Ja. Hej igen. Sådan. Det var Belinda. Nå, Svend, de er allerede startet, og Johanna også Det er jo startet. sport. Ja, men altså, det er sport på en speciel måde, for ved I hvad, hr. Svend? Kan de huske deres hund? Det kan de, det godt. Tvebak. Johanna, den hedder Tvebakke. Nu har de vel ikke spist en tvebakke i dag, hr. Svend. Vel? Nej. De har hundehår oven på læben. Nej, det er deres overskæg. Undskyld, hr. Svend. Ved I hvad? Deres hund kunne godt virke som om, at den var lidt sløv i optrækket. Synes du? Jeg sagde ikke dum, men den kunne jo altså faktisk, den kunne jo hverken ligge død, eller hente avisen, eller gø, når den skulle. Men den kunne sidde, når man sagde det til den. Ja, det kunne den. Den kunne spise, og den kunne drikke. Og den kunne også gø. Og sove. Ja, det er selvfølgelig også mange ting. Men altså, nogle af de ting, hvor folk siger, det var dog utroligt. Altså, hvis man for eksempel har lært sin hund at strikke en trøje til sig selv, så vil man sige, det var godt nok godt gjort, ikke sant? Det er rigtigt. Ja, men vi kan lave en ting, som mange lærer deres dyr. Hente avisen. Og det vil jeg også lære Johanna og hr. Svend, så kan de lære det på deres egen krop, så de ved, hvordan de skal lære deres hund det. Ikke sant? Johanna, kom her. Vi skal til at i gang nu, og jeg siger, klar, start. Johanna, kom herover, så du også kan vende dig, når du skal gå, ikke? Først skal du lære at sidde. Nej, du skal ikke sidde, du skal stå pænt, Johanna. Stå pænt, Johanna. Svend og Svends hund har det i tankerne. Så siger jeg, fordi at nu er jeg instruktør og træner på det her, ikke sant? Så siger jeg, værsgo og hent jeres aviser hurtigt. Jeg synes, at jeg sagde hurtigt. Det er snøvlegang. Avis? Hey, altså. Nej. Ja, I skulle hente avisen. Hvad? Ja, det er da rigtigt. Gud. Johanna siger, der er tilbud på kamelfoder. Ja. Det er godt, at der er tilbud på kamelfoder. Men altså, I skulle komme herover med avisen. I skulle hente avisen. Gud, ja. Der står også nogle skiture. Skiferie. Hvad står der? Der er tilbud på skiferie. Tilbud på skiferier. Ja, der er noget, om Johanna gerne vil på skiferie. Jamen, ved de hvad, hr. Svend? Det er altså ikke så nemt, for ved de hvad? Hvordan får man en kamel på ski? Altså, hun har jo 4 ben, og man kan ikke stå med 2 ben på sådan et tyndt bræt på hver side. Og du kan ikke have 4 ski på en kamel, så kommer det hele til at krydse over Det er hinanden. rigtigt. Har du ikke et eller andet, der kan bruges? Altså, som om, at jeg har kamelski stående et eller andet sted. Ej, der var et eller andet, vi kan bruge. Hvad med forresten? Døren. Din stalddør. Den er jo delt i 2. Hvis vi nu tog den øverste del til forbenene, og den bagerste del, eller den nederste del til bagbenene. Vil de pille min stalddør af, tager den forreste del til forbenene og den bagerste til bagbenene? Ja. Var det ikke en god idé, Johanna? Og ved I hvad, hr. Svend? Det ender vel med, at de kommer og siger, der er ikke så varmt hjemme i mit hus. Må jeg brænde deres tag af i min brændeovn? Ej, hvis din kamel nu så gerne vil på skiferie, kunne du så ikke ofre din dør? hvis de så gerne vil have varme hjemme i huset, skal jeg så bare brænde taget af for dem. Den dør bliver siddende, hvor den dør, den sidder. Du kan da bare bo inde i det andet hus så længe. Hr. Svend, jeg har ikke tid til at tale med dem mere. Nå. Det var dog den mest trodsede idé, jeg længe har hørt. Nu er der heldigvis et barn, der ringer til mig, hr. Svend. Jeg synes, du skulle tænke over det. Jeg synes, at de skal tænke over noget helt andet. Hallo, hvem er det? Altså, hvad mener du? Professor Sims. Ja, det går fint. Men altså, det går
ikke så godt, fordi at hr. Svend, han er ved at lave hele huset om til nærmest en skiferie. Ja, kamelen skulle med, det var fordi, den skulle lære at stå på ski. Ja, pukkelpist. En kamel på pukkelpist. Ja, det er så ganske rigtigt. Men, ja, nej, jeg vil ikke ødelægge huset. Har de været? Er de det? Så vil vi gerne kigge med. Tusind tak, herre professor Sims. Ja, tak skal I have. Herr Svend og kamelen, skynd jer. Og alle jer andre. Professor Sims, han er på brandstationen. Det skal vi ind og se. Sådan, vi ses om lidt, fordi nu er professor Sims i fjernsynet. Vær så god. Her kommer de gode råd fra professor Sims. Men pas på, han er tosset, han er skingerne bims. Han går rundt med tykke briller og en underlig hat. Og det meste af det, han siger, det er dybt godnat. Goddag! Hold da fast! Pænt goddag alle sammen. Det er ved at holde brillerne på hovedet, ellers så kan man ikke se noget, hvis man skal have briller. Ved I hvad? Jeg prøver lige at lyde ligesom sådan en brandalarm, fordi så kommer ham Jesper farende. Bare Jesper! Goddag, Jesper! Du troede lige, du skulle tage fusen på mig, hva'? Ja, det tror jeg godt nok, men der tog du fusen på mig så. Ja. Men jeg tog fusen på dig sidst. Ja, nu står den 1-1. Men sig hvor gang er du flyttet ind i det her lille hus, Jesper? Nej, det er jeg ikke, men det er også sådan, at du kan godt huske røgalarmen, den sidder i det her hus. Ja. Godt, og der er sådan nogle batterier oppe i, Ja. som gør, at den kan hyle, når der kommer røg. Den skal man kontrollere en gang imellem. Der er godt en hyletone, som går i gang, når batteriet er ved at være lavt. Men det er jo ikke sikkert, at man er hjemme og hører det. Så derfor kan man lige kontrollere batteriet. Om det virker? Om det virker, så husk at bruge genopladelige batterier, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt nok, fordi de genoplades 1000 gange. Ja, det er meget Det er bedre. nemlig godt for naturen også. Nå, Jesper, ved du hvad jeg går og tænker lidt på? Hvad hvis der nu går ild i et fjernsyn, eller sådan en lille marokkopude, eller en pude, eller sådan nogle små ting? Skal man så skynde sig ned til købmanden og købe sådan en is og slappe af og vente på, at brandmanden kommer? Nej, det skal man ikke. Man skal selvfølgelig sørge for at beskytte sig selv, eller sine dyr, eller værdier, og alarmere altså brandvæsenet. Hvis man har et eller andet håndslukningsmiddel, altså en pulverslukker, et tæppe eller en jakke, så kan man selvfølgelig prøve at slukke med det. Begrænse ilden, indtil brandvæsenet kommer frem. Giver du vist det? Det er jo tro, jeg gør. Så lad os lige se Kommer på lige ud det. til spanden. Det er godt, Jesper. Nå, så det er så her, det skal foregå. Ja, det er hernede, vi sætter ind. Ja. Jamen ved du hvad, skal vi så bare se at få dig god dag i det der? Ja, det synes jeg. Okay? Så, nu skal det lige komme lidt i det. Sagde du lidt ild, Jesper? Det er godt nok meget ild. Ja, det er også lidt koldt, jo. Ja, men så er det, vi skal have et slukket. Hvordan er det, så du slukket? Ja, vi går til at bruge din kappe. Den er jo fin. Den kan vi lægge over for at fæle ilden. Aha, Jesper. Jeg siger, skal vi ikke bruge din jakke i stedet for? Ej, det vil jeg godt beholde, men jeg har altså en kollega, der står klar til at komme og hjælpe os. Så Jørgen! Kom herover, Jesper, så du ikke kommer galt afsted. Goddag, Jørgen. Goddag. Hvad har I lavet? Ja, vi har lavet noget ildebål. Vi prøver en lille smule. Hold fast, så meget ild væk. Men så lidt. Det man gør, det er simpelthen, at man kvæler ilden, så ikke der kan komme noget ilt ned til ildebranden. For hvis ikke der kommer ilt ned til ildebranden, så kan det heller ikke brænde. Nå, Så ja. hvis ikke man har et brandtæppe, så kan man rent faktisk godt bruge en jakke eller et almindeligt tæppe. Og så skal man bare passe på, ligesom at Jørgen han holdt den foran sig, så man ikke får svitset snuden af. Ja. Og vi bliver røget. Havde jeg haft en brandalarm i min hat, så var den gået af nu i hvert fald. Hvad siger de så, herr Svend? Han er en klog mand, ham der. Han er en klog Jesper. mand, for man skal passe meget på, ikke sandt? Især med sådan noget som ildebrand. Nå, lad os komme ud igen. Johanna. Ej, pas nu på, Johanna. Nej, du skal den det var telefonen, herr Svend. Jeg skal tage telefonen. Er det rigtigt? Ja. Jeg tror altså også, jeg løber igen, for jeg har en overraskelse til dig. Jamen, Jeg har en overraskelse til dig. så skal de da ikke løbe, herr Svend. Jeg vil se overraskelsen. Nej, du skal ikke Hvor se. er den henne? Nej, du skal ikke se det endnu. Jeg kommer igen om lidt med det. Hvorfor kan de ikke vise den, Fordi før de går? telefonen ringer. Jeg bliver nødt til at løbe. Jamen, jeg kan da se den, mens jeg tager telefonen. Nej, altså. det kan du ikke. Tag nu Hvorfor telefonen. kan jeg ikke tage den? Nej, det kan du ikke. Så Tag tager nu jeg telefonen. telefonen. Jeg løber igen. Herr Svend. Telefonen. Hey, Johanna, hun smuttede også. Nu falder hele balladen ned. Hjælp. Ja, hold da fast. Og hvem er det? Hvem er det? Alexander. Alexander. Ja.
Nu må du tale forsigtigt, for ellers så kan det være, at telefonen falder ned i nakken på mig. Ja. Bare den hænger helt skæv, kan du se det? Alexander, hvor gammel er du? 5. 5 år. Sådan er du. Hvad skal der lære ved i dag? Jeg skal i hvert fald i børnehave. I børnehave? Ikke i dag, men jeg skal ud og lege. Ud og lege. Ja. Har du så nogle gode legekammerater? Nej, jeg har 100. 100? Ja. Det må jeg nok sige. 100 legekammerater. Jeg har også nogle nede i børnehaven. Aha. Jeg kan høre en i baggrunden. Hvem er det? Det er mig, Ja. lille søster. Er det en lille søster? Hun hedder Camilla. Er hun sød? Det er da bare det bedste. Hun er 1 år. Det var ikke så mange år. Nej. Men altså, er hun sjov at lege med? Hun driller mig bare nogle gange. Hun kan nemlig ikke... Hun kan nu ikke forstå det. Nej. Når man er så lille, så kan man ikke forstå alt, man. Nej. Så kan man godt komme til at drille, selvom det ikke er med vilje. Men hun bliver større, og der skal nok blive meget sjov med hende. Ja. Yes, Desper. Ja. Nå. Kunne du tænke dig at komme i labyrinten? Ja. Er du parat? Ja. Skal vi sige 3, 2, 1, start. Nu! Hvor den skal det gå? Venstre. Der er en. Der var Der også er en, en. ja. Og der er en. Højre. Sådan. Alexander, hvor skal vi hen af? Ja, lige ud, tror jeg. Der var Der er en. en. Der var også en. Venstre. Til venstre. Der er en. Der er en. Der var også en, ja. Der var Der er en. Der er en. Der er ja. en. Hvor det går. Der er en. Hvor skal vi hen af? Højre. Højre. God idé. Rigtig god idé. Venstre. Venstre, venstre. Hov. Der er en. Der var en, ja. Var der ikke en mere? Jo. Gå til. Der, ja. Højre. Der er en. Der er en. Ja. Til højre. Til højre, til højre, til højre. Så skal du bare til højre. Der er en. Der var også en, ja. Venstre. Alexander, Der er det går en. bare godt. Og så er der 5, 4, 3, Der 2, er en. 1. Der er en. Aha. Hvor mange tror du fik? 10 sikkert. Flere endnu. 15 styks. Ja. Det var godt nok mange. Kunne du tænke dig at få dem vekslet til nogle gaver? Ja. Det er også en god idé. Ved du hvad? Så tror jeg, Jungledyrsvideoen. Kunne du tænke dig sådan en? Ja. Hvad? Jungledyr Hugo. Det er da bare skønt, så kan du Ja. sidde og se den sammen med lille søster, når du har lyst. Jeg kan høre, hun også snakker godt i baggrunden, hva'? Sådan. Den kommer der. Og vil du have en plade også med Ja. musik? Skal det være med Johanna og mig? Ja. Så kommer der sådan en her. Bare Johanna og kamelen. Ja. Så ud og prøve Johanna og kamelen. Marcel og kamelen. Sådan er det. Og der kommer også lige en flot t-shirt til dig. Ja. Okidoki. Så håber Hej, generelt. Her igen. jeg, her sådan. Svend og min kamel. Pæn goddag. Sig hallo. lige pæn goddag til Alexander. Hej, Alexander. Johanna. Jeg har jo nogle gaver med til børnene. Johanna. Var det gaver? En gave. Hvad er det for en grim mand? En grim mand, det er da mig. Herre Svend, det er sandelig så, men der er dem selv, der sidder og glor derude, hva'? De ser helt glade Hej, ud. Svend. Hvad? Hej, Alexander. Skal vi give Alexander også en Svendborg? Ja. Kunne du tænke dig sådan en? Ja. Og ved du hvad? Jeg synes også, Belinda også, hun skal også have en. Belinda, som ringede før os, Hun skal også have en. så får Belinda også en. Og de har taget en hel masse med, herre Svend. selvfølgelig. Jamen, hvad skal der ske inde i bogen, herre Svend? Det er alle de der klippeidéer, vi har lavet i her det sidste stykke tid. Nå, alle idéerne, dem kan man selv lave derhjemme, hvis man har lyst til det. Og så er der også nogle opgaver. Og så er der nogle opgaver, hvor det er noget, hvor man skal tegne fra prik til prik til prik. Så kan man... Det er Johanna. Ja, det er der Johanna. Johanna siger... der står der med et ben. Det er da det. Ben kun. Så kan man tegne resten. Johanna sagde lige, at det er hendes yndlingsside. Ja, fordi at det er hende, der har få. Herr Svend, den ser spændende ud. Den må jeg også få en at male i. Selvfølgelig. Tak skal de have, min gode ven, herr Svend. Klart.
Ikke? Skal vi sige pænt farvel til Alexander? Det skal vi i hvert fald. Pænt farvel, Alexander. Kan du have det godt? Det var godt. Sådan. Herr Svend for Søren. Jo, det er altid Svend, der kan alle ting, når han kan klippe og klippe. Så kan du også lære Hvad? Så kan du jo også lære det. Herr Svend, jeg har da en bog, der er større end deres. Nå, hvad er det? Det var da godt nok en lille bit bog. Der er mange ting i. Der er mange ting i. Ved I hvad? Er der billeder i? Der er tegninger i. Jeg har en kæmpe bog, herr Svend. Og den er der altså bare mange billeder i. Nå, ja. Det er den med alle børnene, der er i. Den hvad? er god. Den. Synes de, den er god? Ja, der er mange søde børn i. Men den kan man ikke give væk, fordi det er faktisk det er rigtigt. ens egen. Og jeg holder meget af den. Ja. Sådan. Men herr Svend, det er da lidt spændende, at de har lavet en bog. Jeg har min egen bog også. Herr Svend har en masse bøger. Og du har jo også din egen plade. Det har jeg da. Johanna, vi har da vores egen musik, ikke sandt? Ja. Som børnene kan købe, ikke også? Det kan de da, hvis de vil, herr Svend. Herr Svend, hvad skal vi lære ved i dag? I dag skal vi jo lave... Du sagde jo sidst, eller var det forrige gang, at der ikke er så pænt derovre, hvor jeg sidder. Der er ikke så pænt over hos dem, herr Svend. Du kan jo se, jeg har jo sat nogle fugle, og så de der kaniner op, jeg lavede sidste gang. Skal vi lige sætte os over til dem? For jeg har noget, jeg godt vil spørge dem om, herr Svend. Så i dag har jeg tænkt mig, at vi skal lave nogle flere ting og hænge op herovre. Men herr Svend, prøv lige at høre. Johanna har sagt, og jeg er ked af at må sige det, at hun synes, at det er kedeligt med labyrinten og fare rundt der nu. Nå. Altså, nej. Hun synes, vi skal have noget andet, noget der er spændende, noget nyt. God idé. Synes de det? Meget god idé. Ja, og så kunne man jo komme på mange idéer. Jeg kunne for eksempel finde på en hel masse idéer. Men hvad synes de, herr Svend? Det skal være noget, der er lidt svært, jo. Skal det være lidt svært, jo? Ja, det skal ikke være for nemt. Det er jo lidt sjovt at ringe ind, og så man skal løse en opgave. Nå, nogle gymnastik. Nej, sådan et eller andet, hvor man kan vinde nogle ting. Men det skal ikke være så nemt at vinde dem. Nå, jamen altså, skal man så kunne lave højdespring for at vinde dem? Det kan du ikke se. Nå nej, vi kan jo ikke kigge hjem. Så det skal være noget, som vi gør her, herr Svend. Ligesom labyrinten. Bare noget andet. Hvad skal det være? Hvad kunne det være? Kunne det ikke være et eller andet, med, at man skal vende nogle ting? Vende. Vende eller vinde? Både vende og vinde. Vende og vinde. Nå, Huske et eller andet, man skal huske. når hvor man vinder nogle billeder, så kan man vinde 2 billeder. Hvis det er de samme, så har man vundet. Ja. Hvis det ikke er, så skal man vende dem igen. Og så må man vende 2 andre, indtil man finder nogen, der er helt ens. Hvor mange gange må man prøve? Man skal jo ikke have lov til at prøve i en halv time. Nej, men så kan vi sætte tid på, herr Svend. Så kan vi sige, vi kan også spørge børnene, hvad de synes. Men det skal nok være noget med et halvt eller et helt minutter. Ja. Og hvis man ikke når det, så får man en lille ting alligevel. Så får man selvfølgelig også en gave, herr Svend. Ja. Men den er ikke så stor som den, hvis man får de rigtige brækker, vel? Skal vi sige det? Det synes jeg er en god idé. Rigtig god idé. Rigtig god idé. Jeg vil lige trække en tegning, herr Svend, inden vi skal til tegnefilm. Smadrer godt. Smadrer god idé. For ved du hvad, herr Svend? Så er det jo simpelthen bare ideen, at vi skal have et nyt huskespil. Og Smadrer god. så vil jeg lige sige, at jeg har da husket, at her, der er der en meget sød tegning. Og prøv lige at se. Det er en, som Tini, hun har lavet. Kan man se den? Det kan man. Det er den. Og det er altså nok mig, der går med Johanna, og der sidder jungledyret heroppe også. Meget flot tegning. Tusind tak for den. Og der skal selvfølgelig også komme en t-shirt. Og så skal der komme en herr Svend-bog også. Netop. Rigtigt. Netop. Den kommer til Tini. Og ved I hvad? Nu har vi susende travlt, for vi skal ind og se tegnefilm til alle jer andre. Vi ses lige om med lidt igen, når der har været tegnefilm. Hej så længe. Kig lige med. Skynd jer at komme, gode venner. Så er der tegnefilm. Juhu.